Vi står her for at manifestere vores støtte og solidaritet til de palæstinensiske politiske fanger, deriblandt Ahmed Saadat, som er generalsekretær for PFLP. Palæstinenserne er jo uden deres egen stat, og er derudover under en anden folkegruppestat, som har lavet separate love for palæstinenserne og israelerne. Det vi tror, jeg håber på, at vi kan opnå ved at stå her i dag, det er at sprede budskabet til danskerne om, at der findes de her politiske fanger, som har kæmpet for en sag mod en racistisk stat. Desuden så står vi også her for at vise vores solidaritet over for de palæstinensiske fanger, som står i en situation, hvor man let kan føle sig meget isoleret. Så derfor så står vi også her for at vise, at deres budskab er nået hele vejen til Danmark, og vi stadig er opmærksomme på deres situation. Viva, viva Palæstina! Viva, viva Palæstina!